Hvad så sammen, det har man her i det, så skal vi spille Dragon Ball Online. Men det hedder, det her er en MMORPG-spil, ligesom Rose Online, som jeg lavede en video før i sin tid, for nogle tid siden. I kan se den nede i beskrivelsen, et link. Men det her, det er faktisk et koreansk, skråstrejtariansisk, og måske kinesisk, tror jeg, men jeg er ikke sikker. Men i hvert fald, det er ikke på engelsk, det her, så det er lidt synd. Og grunden til, at jeg gerne vil vise jer det her, det er fordi, at der også er en engelsk patch, det der, men den er ikke særlig god. Men jeg gerne vil vise jer den, fordi det er jo sjovt, at der fandtes en MMORPG for Dragon Ball-spillet. Det havde man ikke forventet, at det ville komme. Det er faktisk meget fedt, hvis man altså forstod, hvad der stod de forskellige steder. Så det er lidt svært at se, hvad man skal gøre og sådan noget. Men ja, jeg vil gerne vise jer det her spil, og lad os bare komme i gang med at vise de der nye characters, der er i spillet. Eller lave en ny character. Man kan se, det er en engelsk patch, så man kan se, hvad der står her før. Hvis man ikke har en engelsk patch, så kunne man ikke se, hvad der stod her. Så stod der bare noget på random sprog. Italiensisk, fordi det er den italiensiske version. Så ja, man kan være en menneske, når man kianer, og en margin. Man kan se her, hvordan det ser ud. Og jeg formålet var mest for at vise, hvordan det ser ud, det her spil. Man kan være en Dragon Clan person her, men man kan ikke være female eller male. Man kan være en menneske. Så kan man være en spiritualist, og så kan man se faktisk, hvad der står her. Det ligner Shao Tzu og Chen Xin Han. Så hvis man er spiritualist, hvis man er martial arts, så ligner man en Yamcha og Krillin fra Dragon Ball serien. Så der er det går meget ud på, at det skal efterligne Dragon Ball-universet, og det er også faktisk på sin vis mega fedt jo. Det er mega fedt at spille sammen med sine venner, hvis man altså kan finde ud af at installere det her. Man kan se, at man kan være en pige, og imagine, der kunne man være en Wonder Margin også. Og nu lægger det. Det er ikke så godt. Slender. Evil looking Margin who have similar appearance. To Majin Buu's original pure form, this class utilizes physical combat skills. Men ja, altså, jeg vil gerne vise jer det her spil, hvordan det ser ud, og jeg vil også ligne spillet bagefter, så for at vise, hvordan det ser ud. Men hvis man har hurtig internet, og tid og lysten til at prøve det her af, så vil jeg anbefale, at I prøver at spille det for sjov, sammen med jeres venner, selvom vi kan ikke bruge det til noget som helst. Men man kan se, at man kan være en kvindelig margin. Man kan få forskellige hår. Lol. What? Nå, men det ser sjovt ud. Man kan få forskellige ansigter. Og skin. Wow. Lol. Men ja, altså sådan ser det ud. Og mighty margin. Det ser sådan ud. Og man kan være en male sådan kæmpe tyk. Lol. Det ser sjovt ud. Man kan også være med en amerikaner, og så få forskelligt hår. Eller, ja, jeg ved ikke, man kan kalde det hovedtype. Jeg kan se, hvordan det ser ud, og fjæsen, det ser sådan ud. Wow. Det ser sjovt ud. Men jo, altså, jeg vil gerne lige lave en female, og så skal jeg være, ja, bare en fighting style. Og så vil jeg gerne, hold, den ser bekendt ud. Ja, men det skal meget efterligne jo Dragon Ball-universet, så det kan være, at nogle af de karakterer, der det kan se bekendt ud. Jeg kan ikke få afrohår. jeg kan lige vise jer bagefter, hvad det var, hvordan det så ud før. Men jeg vil gerne lige sådan der. Og man kan faktisk ikke have gul hår i deres spil, fordi at det er jo Super Saiyan stadiet. Så hvis man gerne vil være, hvis man gerne vil være Super Saiyan, så skal man level op i det spillet jo. Nu skal jeg se, hvad fanden jeg skal vælge. Jeg vælger bare den der ansigtet. Man kan lige zoome ind her, hvordan det ser ud. Ja. Åh, den der så. Nej, jeg går lige fremad. Men man kan se, hvordan det ser ud. Jeg vil have helt brunt, fordi jeg vil gerne være nykker. Sådan der. Jeg er ikke racist. Det var bare sjovt. Men jeg synes, det er sjovt her. Det er mega fedt. Ajito. Jeg ved ikke, hvorfor. Men ja, så altså, jeg kan se, hvordan det ser ud. Yeah. Så ja. Nu er man langsom umiddelbart. Goddammit. Men ja, så kommer jeg lige ind i spillet lige om lidt, så kan jeg vise jer, hvordan det ser ud. Hvis den er så gider at lave det.
Men når man kommer level op, så kan man være super sej team, hvor man får det der lange gule hår. Det er derfor, man ikke kan være gul nu. Sådan der, så er vi tilbage igen. Undskyld lidt lag, men det er mega irriterende det her. Jeg vil lige lave en hurtig blog, vlog lige om lidt. Så jeg kan lige få en forklaring på, hvorfor det her det sker for mig lige nu. Men lad os bare gå ind i spillet. Hvis jeg husker rigtigt, så kommer den måske til tutorial levelen lige nu. Men man kan se, hvordan man kan se, det står på koreansk. Eller ikke koreansk, taiwanesisk, tror jeg det er her. Men man kan se, at det er meget baseret på den originale serie, og hvilket er meget fedt. Så ja. Og hvad er det mere? Og jeg havde fortalt, at det også er til questene og sådan noget, det er også på taiwanesisk, så det er også svært at forstå, hvad man skal gøre. Men det er sjovt at spille, altså hvis man kan forstå de forskellige sprog. Og man kan se her, der er faktisk lidt historie i det her. Man kan se hernede, det hele er på taiwanesisk, så jeg ved ikke, hvad man skal gøre, så jeg går bare videre. Og det står også på taiwanesisk. Man kan se, at man er på år 706, eller jo 56. Men nu skal man ind på tutorial level. Så der er lidt historie i det her faktisk, så man kan godt se, hvad man skal gøre. Eller man kan godt forstå, hvad man skal gøre. Så ja. Jeg vil lige hurtigt vise, hvordan tutorial levelen ser ud. Jeg får en forklaring på, hvad man skal gøre, men problemet er, at det er lidt svært at forstå, hvad man skal gøre, fordi det står på taiwanesisk, som man kan se her. Der er lidt intro, og der er noget dejlig musik til at slappe af med. Som man måske kan høre. Men i hvert fald, jeg vil lige gå igennem lidt spillet her, og man kan se den forklare, hvad de forskellige ting de er, men der er et kort her. Man kan zoome ind og zoome ud. Tror jeg, det kunne man ikke her. Men ja, altså, jeg nu forklarer de forskellige ting. Og man kan se, at man kan dreje rundt her, man kan bruge WASD-knapperne til at kunne gå med, men jeg kan gå nu, fordi det er tutorial, men sådan siger lige skal vente. Yay, okay. Så en prøver guide der igennem til, hvad man skal gøre. Og man kan også trykke på E og Q for at ligesom at gå sidelæns. Lol. Så jeg kan flyve. Woohoo! I'm a fly. Nå. Men ja, altså jeg vil lige gå ind i spillet sådan, fordi det, jeg tror ikke, jeg gider at se, hvordan den ser ud. Det er lidt svært at forstå, hvad man skal gøre, så jeg kommer tilbage lige om lidt. Eller, jeg tror faktisk, den går direkte ind i spillet. Man kan se, hvad den keyboards, hvad man skal gøre her. Tror jeg. Men ja. Sådan der, så er vi inde i spillet. Og man kan se, det er også på taiwanesisk der, så man ved ikke, hvad man skal gøre. Men jo, tilfældigt, eller åbenbart, så skal man jo gå hen til en der dame der, med de der sad face logo, og så skal man læse det her. Men problemet er, at jeg ikke forstår, hvad man skal, så det er igen svært med at finde ud af, hvad man skal gøre. Wow. Man kan hoppe, man kan også hoppe i spillet. Ja. Yeah! Lol. Ja, yeah, der er nogle forskellige tips her, men man forstår jo ikke noget som helst, som man skal gøre så. Dø! Jeg vil også lige skifte bagefter til, hvad der hedder, en anden person, jeg har lavet. Jeg har lavet sådan en afro-dude. Det var mega sjovt. Oh, der er en anden person. Hey! What's up, bro? Står der. Akikan, bro. Eller, bro. Akikaru. Det er nok en god idé at snakke med ham. Jeg tror, han er AFK. Men i hvert fald, de fleste af de her, de burde være taiwanesere. Hvad kalder man det? Taiwanesere. Altså dem, der bor for Thailand. Men i hvert fald, fordi det er en taiwanesisk server, det her, så ja, det er bare random. Døj. Og selvfølgelig, så kommer man sikkert også til at lære at komme her med har sådan noget i spillet. Afhængigt af selvfølgelig, hvem man er. Men man kommer også. Jeg tror også, der er en historie der. Det tror jeg virkelig, der er. Men ligesom også Rose Online, der er der også en lidt historie, hvis man kan kalde det. Fordi man skal gennem nogle forskellige quests og sådan noget, og det er lidt historierelateret. Jeg tror ikke, det her det er en decideret canon. Altså, man kommer nok ikke igennem det samme, som man gør i serien. Det tror jeg ikke, man gør.
Man kan se her dernede, hvad der står forskellige ting her. Og lad mig lige prøve hurtigt, hvis jeg imens jeg slår det her person ihjel. Mine skills. Man kan se, at man kan sætte nogle skills til, eller sådan noget, og man kan sætte dem dernede. Man kan få power up her. Men ja. Så får man lige power up her igen. Og man kan også skifte til et andet, hvis man vil det. Så increase skill power med nogle procent. Og hvad står der? Se. Nej, ikke noget. Glem det. Value 5. Men man kan se her, hvad er det for nogle ting, man skal gøre, og man kan igen sætte nogle skills her. Afhængigt af, hvem man er, og man kan også sætte nogle forskellige andre skills her. Sådan nogle emoticons, f.eks. hvor en klapper, eller bukker, eller noget af den stil. Eller vise muskler der. Og hvis man er et stortsman, så kan man også increase nogle skills her. Og her. Og man kan se, at man får sådan nogle capsule ting, som er nogle items. Man kan se her, at det viser, hvad man skal gøre. Står der, hvad man skal trykke på lige? Skal man trykke på C? Okay, lad os prøve. Oh. Sådan der. Oh, lad være. Sådan der. Man kan se, hvordan det ser ud. Fame. Og craften. Man kan se godt også crafty der. Jeg har en scout, ligesom alt andet. Vi kan også dreje rundt her. Lad os se på vores... på vores capsule. Lad os se, hvad vi har. Hvad står der? LP is 100%. Nå, så den giver liv, den der. Så ved jeg det. Men det er først, når jeg er level 2, jeg kan åbne den pakke der. Så lad os lige smadre nogle dudes imens. Boom! Sådan lyder den. Lol. Døj. Boom! Men ja, lige om to, lige om lidt, så kan vi lige... Oh, lave sådan der. Læg. Stop med at læg, please. Sådan der. Ja. Igen. Der kommer ikke så meget mere i det her. Jeg vil også lige lave en hurtig vlog video bagefter, hvor jeg forklarer noget omkring The Walking Dead og generelt spil. Når jeg skal spille PC-spil, så det vil jeg lave bagefter. Hvorfor? Hvorfor misser du eller sådan noget? Level up! Man kan se, det ser sådan ud, at man får også fuld liv, når man er level up. Man kan også se, at man kan gøre noget her. Man kan ligesom bruge kræfter og sådan noget. Ja. Så lad os lige gå hen hertil. Hey. Så fik jeg pakken. Så kan vi åbne den, og så ser det sådan ud. Så skal vi åbne. Og så kan vi nu åbne næste pakke, når man... hvad er det her? Når man er level 4. Hvad står der? Upgrade alerts. Åh, der! Ja, jeg har en bil! Njoooo! Hvor fedt! Wow, og så kan man get off. Man kan se nogle af tingene der er oversat på engelsk, fordi jeg har en engelsk patch på. Hvad er det? En Cyberman! Dø. Kan man smadre den? Nej, det kan man ikke. Så man kan bare lige gå ned. Ja. Sådan der. Smadre den der Cyberman. Dø! Please! What the hell? Dø nu! Boom! Sådan der! Så dør den lige lidt. Boom! Kom nu! Dø! Tak! Sådan der! Så fik vi noget her. Men det er sikkert, at man skal være lidt højere level, før man kan få dem. Ja, man skal være level 11 for eksempel her. Her, man kan se, at klassen den hører til alle sammen undtagen Namek. Nu skal vi se, om der er nogle andre items, der er til Namek. Nej. Men nogle gange så får man også items, som er fra Namek af, og man kan bytte med andre personer, så man kan få andre ting, som kan bruges til noget i stedet for det her. Og man kan se, der er nogle upgrades her, men man kan ikke bruge det til noget som helst. Hvis vi går ind i friendlisten, der er ranks, guilds og quests, så kan man se igen, hvad man skal gøre, men man kan ikke læse alt det der. Man kan se sin inventory, det var den der. Man kan få pits i det her også. Men ja, jeg vil lige gå ud og så ind igen, og så vil jeg vise noget rigtig sjovt lige om lidt. 2 sekunder.
så tilbage igen. Man kan se her, at hvis I så i starten af videoen, så er det, at jeg har lavet sådan en, en rigtig offroad person her. Altså mega nice ud. Så man kan også lave sådan en person her, hvis man vil det. Man kan også bruge andre farver eller sådan noget. Men jeg vil gerne lige vise jer det her igen, fordi det var virkelig sjovt, at jeg fik lavet det her. Så ja, jeg vil lige lave en anden video bagefter, så håber I kunne bruge den her video til noget. Eller hvis I synes, den her video var sjov. Og jeg tror også, jeg vil fortsætte med at lave gameplays af spil, som jeg synes er unikke, fordi at jeg har lagt mærke til, at andre de laver typiske gameplays af spil. Og det vil jeg ikke gøre, men det vil jeg forklare i en anden video, hvor jeg ligesom filmer mig selv i en vlog. Så ses vi til næste gang. Peace!